Vi skal lige se, hvordan man laver en genvej til lommeregneren. Og lad os gå ud på skrivebordet og lægge den derude. Sådan. Her har vi skrivebordet. Det vil være smart at have en kontakt her til at tænde for selve lommeregneren, så vi kan få den frem, når vi har brug for den. Og vi ved et sted hernede, hvor der er en kontakt i forvejen til at tænde lommeregneren med. Den findes nemlig hernede under tilbehør. Den der. Det er jo en kontakt til at tænde lommeregneren. Hvis nu vi kunne få en kopi af den ude på skrivebordet, så har vi løst vores opgave. Der er altid noget godt i et højreklik, så man højreklikker der på den der, og så trækker man. Altså når man trykker ned på den højre, så trækker man med musen det, man har fat i, ude på skrivebordet, og så slipper man her. Så kommer der en lille menu frem, og så skal vi vælge den der kopier hertil. Du kan prøve at tænke lidt over, hvad der vil ske, hvis vi vælger den der flyt hertil. Man kunne måske også overveje, er det den, der hedder opret genvej her? Og det kunne det også godt være. Men så er det i virkeligheden, hvis vi bruger den der hedder opret genvej, så er det en genvej ind til den kontakt, der er inde i menuen, som vi laver på skrivebordet. Og vi er egentlig interesseret i, og det vil fungere, det vil være bedre at lave en, der går direkte til lommeregneren. Og derfor så vælger vi den, der hedder kopier. Så har vi fået lavet her en kontakt til at tænde lommeregneren med. Lad os se, om den virker. Vi har dobbeltklik på den, så kan vi tænde vores lommeregner. Virker den igen? Ja, det gør den. Ligger den herinde stadigvæk? Tilbehør, den er der stadigvæk. Så vi har ikke gjort noget skade, og vi har fået den her ny til at ligge her. Do it.